rigtig højt. Ja, ikke? Så der står inde på Skanderborg på vej til en ny uge, de kan høre det. Det er kun jer, der synger. Vi ser lige, om I kan det. Værsgo. Forlev er et herligt sted. Kom nu alle og vær med til at synge denne sang. Den skal have en festlig klang. Så skal der Forlev have et underne hurra, så man kan høre, at vi kom fra Solvangen. Nu I drager rask afsted, minderne dem tager I med. Håber at vi ses igen, og det bliver på samme sted. Så skal der Forlev have et underne hurra, så man kan mærke, at vi kom fra Solvangen. Okay. Så skal I lige stige op på hesten en gang. Der kommer en Så bil. vender jeg mod solnedgangen, og så rider I, mens vi står i vinden og vejer som de kaktusser lige nu i gang. Der kommer 2 bil. Og så er I klar til, når jeg råber hep hep, er I klar til at råbe tilbage, ikke? Det gør vi. Vi skal til mor trække bæller, men de andre går og fælder en lille tårer nu. Farvel.